Diablo. Hele Sydfyns Radio. Jeg har fået fuldt hus her i studiet. Velkommen til morgenbordet til alle gæsterne. Lad os starte med en gammel kollega. Faktisk, du har arbejdet her på stationen til smund. Ja. Erik Nielsen, der jo er kendt som bryggeren fra Thuø. Det er øbryg, du laver. Det er rigtigt, ja. Ja. Jeg har et lille bryggeri over Thuø. Ja. Og så også velkommen til Malene Juhl Havgaard. Du er blandt mange andre ting ølsommelier. Ja, rigtigt, ja. Det er ude på Hotel Christiansminde. Ja, og er det, som man forestiller sig, nogenlunde det samme som med vinsommelier? Altså det der med, at du kan hjælpe kunderne til at få de rigtige valg til mad? Det er rigtigt. Jeg kan guide i ølvalg til mad, eller også uden mad. Og så kan jeg også sige godmorgen og velkommen til Claus Mogensen. Du er formand for Møllelaget Christiansmøllen, og så Niels Christian Nielsen, du er bestyrelsesmedlem. Og lad mig lige starte med at spørge, hvordan står det til? Altså arbejdet er jo i gang, og os, der bor i området, kan jo se, at den er stadigvæk er dækket ind. Hvordan ser det ud under præsendingen? Ja, det går rigtig fint. De er kommet rigtig langt med murværket, det er sådan set færdigt med. Så den er pudset og malet udvendigt, og de er klar til at begynde at sætte møllehatten op. Den står ved siden af møllen, og den bliver nok monteret den her uge eller næste uge. Vingerne er undervejs, de ligger færdige ved møllebyggerne, skal monteres, så det hele skulle gerne være klar her til november og december, som planlagt. Det lyder rigtig, rigtig godt. Og Erik, du er jo brygger, og jeg ved, at du har en masse folk, du samarbejder med, og det kan man jo mærke her på Sydfyn i øjeblikket de seneste år, at der sker jo en masse, altså folk finder nye måder at arbejde sammen med jeres små producenter på. Og skal vi ikke starte med at tale om det samarbejde, der har været med Christiansmøllen, fordi det er jo efterhånden et stykke tid siden, at I tog kontakt med hinanden, ikke? Jo, det er det ved at være. Vi har kendt hinanden i et par år nu, ja, ja. Og så vi gået og snakket lidt om, ja, så da Møllelav blev etableret, og så i forbindelse med en messe, jeg siger, hvad kunne du ikke have interesse i, Erik, at besøge bestyrelsen Møllelavet, så vi kunne finde frem til en mølleøl. Ja, fordi I holdt jo sådan nogle messer, noget åben hus og noget forskelligt, hvor I manglede lidt produkter at sælge, også fordi der var jo ikke så meget at sælge for en mølle, der ikke kører nu, så er det lidt svært at have et produkt. Og så henvendte jeg til Erik, og så ved jeg, Erik, at du kom med på et... Ja, det var noget, der var et bestyrelsesmøde, ikke? Der var et bestyrelsesmøde, hvor jeg kom og introducerede, og kom også med nogle smagsvarianter, hvor vi havde en diskussion om, hvordan sådan et samarbejde kunne være, og hvordan man kunne få profileret lokale virksomheder af møllen som byens varetegn, og helt klart, hvordan man kunne skabe noget opmærksomhed omkring de ting her. Så jeg gætte på, at det ikke var noget kedeligt bestyrelsesmøde. Det er interessant og spændende, ja. Ja, vi skulle passe på, da vi forlod bestyrelsesmødet. Ja, man er nødt til at smage. Erik, hvad gør det for dig som brygger at være med i sådan nogle lokale samarbejder? Jamen for det første, så har det jo gjort ondt i mig at se den der mølle stå uden vinger på. Så derfor var jeg ikke ret længe om at blive overtalt til det her projekt. Men sådan en virksomhed som en, den skal fungere bedst lokalt. Og det gør man simpelthen ved at bakke op om de lokale ting, der er, og virke lokalt. Så. Og det går jo rigtig godt. Lidt senere skal vi blandt andet fejre, hvor godt det går. Inden da, så skal vi lidt musik, og så skal vi altså tale lidt mere om blandt andet at det her med, at det jo, altså, det kommer fra øre, at det hele handler om syrenøl. Og da jeg hørte det første gang, tænkte jeg, syrenøl findes det overhovedet? Ja, det gør det så. Det skal vi høre lidt mere om det lige om lidt. Her er det først nummer 1 på den engelske hitliste i øjeblikket, Arcade Fire. Jeg besøger her ved morgenbordet, og nu skal det altså jo handle om, jeg har aldrig hørt om det før, syrenøl, og det ved jeg, Erik Nielsen, brygger hos Øbryg, det havde du heller ikke. Overhovedet ikke. Da Malene hun kom og foreslog, at vi skulle lave en øl med syrensaft, så sagde jeg også bare, hvad er syrensaft? Altså, jeg hørte om hyldeblomstsaft, men jeg skulle aldrig høre om syrensaft. Og Malene, det var jo ikke bare noget, der sådan kom på ud af det blå. Jeg skal lige sige, du er jo uddannet ølsommelier og arbejder ude på Hotel Christiansminde. Og det var under din uddannelse, du fik den her idé, ikke? Jo, fordi en af de ting på skolen, som man gennemgår, det er ølbrygning. Og der skulle vi... på det tidspunkt, jeg vidste ikke, vi skulle være i grupper, så jeg havde selv brainstormet og fundet på nogle forskellige slags, men de var ikke så nemme at overtale, de der herrer, der jeg så var på hold med. Erik var lidt nemmere at overtale, vil jeg sige. Ja. Så det var en af de idéer. Altså, når jeg tænker syrener, så er det sidste, jeg tænker på, måske nok øl. Altså, også fordi det med, at der er en begrænset tidsperiode, hvor man kan plukke syrenerne i. Om vi havde lidt travlt, ja. Da vi så skulle videreudvikle på. Først så skulle vi jo finde noget farve, i forhold til, at det gerne skulle være de mørke syrener, vi skulle plukke. De er svære at finde, skal jeg hilse at sige. nok, i hvert fald. Så det var... Men fra at have en god idé om, at man kunne lave noget med noget syrener, så er der vel den her tekniske proces, der går i gang med, altså blandt andet blandingsforholdet, og ja. Normalt, når man laver saft, bruger man jo sukker, det kan man vel ikke komme øl, så bliver det vel noget sødt stads? Ja, altså det første, vi forsøgte med, det var jo Malenes hjemmelavede syrensaft, og det prøvede vi at putte i en hvid, som er sådan en lys og lidt
frisk øl, men som også har lidt sødme i forvejen. Og det blev simpelthen for sødt. Så vi var simpelthen i gang med at prøve at udvikle noget syrensaft uden sukker. Så der skulle lige nogle forsøg til. Og så kan jeg fortælle, at sådan en syrenblomst, som vi jo alle sammen har gået og suttet i, da vi gik i børnehave, og synes smagte dejligt og sødt, den bliver helt vildt bitter, når den bliver kogt. Så det var lidt en udfordring at finde ud af, hvordan vi gjorde. Men det gode er, nu er vi altså trådt i jeres syrenbarnesko, så næste år, så er I bare klar, ikke? Det er vi. Næste år, der kan vi jo lave øl i forvejen, fordi nu ved vi, hvordan det virker, og så kan vi simpelthen stå klar, når syrenerne springer ud. Og hvordan er der så blevet taget imod syrenøl? Fordi udover den første overraskelse, som selv bryggeren jo altså havde, så er folk vel, altså, i vores dage villige til at prøve noget nyt, ikke? Det er de. De er faktisk overraskende nemme at overtale os ud på hotellet til at sige, vi har lavet den her øl, der er syren i. Syren, siger de så. Ja, refererer sig lidt til Fyns forår, hvor der er hyldeblomst i, eller siger, den er dejlig frisk, og især til det stjerneskud, vi laver til frokost ude på hotellet, at der fungerer den bare super godt til. Ja, for det er jo også det her med at vælge udvide ølmarkedet, så der bliver noget til forskellige slags retter. Ja, lige præcis. Ja. Jeg synes jo, det her sådan lidt fra siden af ser ud som om, at det bare er endnu et bevis på, at de sydfynske fødevareproducenter er blevet rigtig gode til at indgå lokale samarbejder, der giver mening. Nu har vi jo altså både her fra Christiansmøllen i dag og ude på hotellet Christiansminde. Og som om det ikke kunne være nok, så er det hele så også udmøntet sig i en stor check, vi skal overrække her lige om lidt. Godmorgen og velkommen til en festlig mandag her i studiet, hvor vi ved morgenbordet har besøg af Niels Christian Nielsen, der er bestyrelsesmedlem i Mølledaget for Christiansmøllen, Claus Mogensen, der er formand for Mølledaget. Så er der Malene Jule Havgaard, der er ølsommelier ude på Hotel Christiansminde. Og Erik Nielsen, det er dig, der har stået for at lave, kan man sige, produktet. Det hele handler om nemlig den her syrenøl fra Ølbryg. Og et spændende samarbejde. Det hele handler jo om, som vi også tidligere her på Diablo har været inde på, at samle penge ind til Christiansmøllen, der er under renovering, og som vi talte om før. Jamen, så går det godt. Om en uges tid, så er vi lidt videre i projektet. Ja, det er skrevet rigtig fornuftigt frem. Ja. Det har kommunen rigtig godt styr på med deres entreprenør, så det ser rigtig positivt. Vi glæder os til at få hatten på og se, hvordan det ser ud. Og nu får at pakke julegaven nu lidt før 10. Ja, jeg skulle til at sige, ja, for nu får den der en på hatten. Fordi en af de ting, der er kommet ud af alt det her samarbejde, det er jo altså en kæmpe check. Og Niels Christian, nu kan du godt tage den op. Du har stået gennem den bag bordet. Ja. Og Erik, hvorfor er det, at I nu overrækker en check til Christiansmøllens lav? Jamen, det er det, fordi da vi indgik det her samarbejde, der synes vi jo, der skal noget andet på, end det her bare lige at brygge en øl. Og så for at give det noget ekstra opmærksomhed, Så lavede vi den aftale, at der skulle gå 2 kroner fra hver øl til møllelav, til renovering af møllen. Så det har vi gjort, og vi nåede at tage op 2.987 flasker. Så jeg rundede lige op til 3.000 flasker, så derfor kan vi nu overrække en check på 6.000 kroner til møllelav. Det synes jeg simpelthen er så flot. Tillykke med det. Jeg er glad for at tage med. Ja. Og der har været sammen mange penge ind, der skal bruges mange penge, men det er jo altså et godt næste skridt på vejen. Ja. Jeg synes simpelthen, det er så smukt at se sådan et initiativ, hvor alle får noget af det. I som hotel bliver glade, I som møllelag glæder os andre ved at få Christiansmøllen til at ikke at stå og se sig trist uden vingerne på. Og Erik, du får lavet nogle nye partnerskaber. Er det ikke dejligt? Det er fantastisk. Det er der er ikke noget bedre. Det er svært at være dårlig humør sådan en mandag. Ja. Og Danny, vi har jo selv fået fremstillet etiketten til Møller. Det er Susanne Malund, der har tegnet den i samarbejde med Erik. Så det er et rigtig flot produkt, og det smager godt. Det smager super godt. Ja. Og her for en måned siden havde privat fest ude på Christiansminde, og der var der 2 øl, man kunne få. Det var selvfølgelig Møllølen, og det var syrenølen. Og hvad var det, folk så? De drak begge dele. Okay. De supplerer hinanden strålende, skulle jeg lige helst at sige. Jeg vil gerne lov at sige tusind tak for besøget, og held og lykke også med fremtiden, og så glæder vi os jo til, at Christiansmøllen står helt færdig, forhåbentlig inden året er omme. Jo, det er det der plan, ja. Så det glæder vi os til. Tusind tak for besøget. Lige om lidt skal vi... Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.